Jeg hedder Jonas. Jeg vil bare lige super nemt vise dig, hvordan du putter din plakat i rammen korrekt. Det er ikke det helt store rocket science. Hvis din ramme ser sådan her ud bagpå, så skal du blot lige starte med at lægge den ned på en plan overflade. Så skubber du bare lige alle bagklipsene ud. Så kan du lige tage bagstykket ud. Så har vi indlagt et ekstra stykke beskyttelseslag, som er sådan et stykke syrefrit karton, vi også har skåret, som passer lige præcis i din plakat. Så der anbefaler du bare lige at tage en almindelig spisebordskniv, og tage ned, og så vipper du bare lige det op. Sørg for at lade glasset blive i rammen hele tiden. Så tager du din plakat, og så lægger du bare lige den i rammen. Så tager du det stykke syrefri beskyttelseskarton, og lægger i. Og så tager du bagpladen igen. Og så er den der indfræsede kant, der sætter du bare lige bagklipsene til. Så hvor end om det skal hænge vandret eller lodret, så har vi sådan to punkter der. Og hupti-hupti, så er den klar til at hænge op på væggen.